Vi gør det ikke til. Jeg bliver jo stiv inden dagen er slut, men det er fedt. Det er det fedt pointer ved. Ja. Victor, han havde stærk sprut. Værsgo. Dejligt. Værsgo. Vi er klar igen. Er I klar? Jeg kører vand på nu af. Okay. Er du sikker? Ja, jeg kører vand på nu af. Altså, jeg er pisse stiv, men jeg har ikke særlig høje tolerancer. Nå. Ja. Jeg er egentlig også glad for den her. Kan vi ikke sige, at det er også, vi har den her? Jeg tror lige, jeg skal have noget luft. Det var lidt hårdt. Det. Jeg tager lige noget luft hurtigt. Okay, jeg kommer tilbage. Puha. Ja. Skide godt. Okay, jeg tænker, at vi kører nu det der skud, hvor at du står her. Og ligesom kaster sådan drinken bagud. Det er godt. Den er lidt for mig. Ja, fem shots. Altså, vi har altså Tessas guitar med. Det er faktisk hendes fars gamle. Den er med i alle musikvideoer, hun har lavet. Nå? Det er sådan helt... han har spillet for hende som lille. Sådan, det er sådan grunden til, at hun ligesom er sanger og så videre, ikke? Ja. Nu bliver det spændende at se, hvordan at, han kommer til at reagere, når han kommer til at ødelægge din fars guitar. Jeg tror, han bliver ked af det. Ej, nu er der gang i den, ikke? Oh my god. Men det er derom, baby, jeg skal ramme? Ja. Altså, okay. Er det nu? Ja, det skal du faktisk holde med. Kan jeg sige, vi ses. Altså, vi skal ikke kaste den ud, vel? Lad os lige prøve testing her. Så skal jeg ramme dig? Ja, det er fint nok. Sådan, så vi har også noget der, ikke? Ja, er du klar? Så skal den bare have én pukke derinde, ikke? 3, 2, 1, kast. Thank you.